Ser du også pyromaner? Du er ikke sindssyg. Nej. Du er en af de få, der egner sig til at tage en uddannelse, som kun de færreste kvalificerer sig til. En af de få, der egner sig til at blive brandmajor. Hvis du tror, du har det kræver, fysisk såvel som psykisk, så meld dig dog til brandmajoruddannelsen. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg kan sige det til jer, drenge. Jeg vil sige det igen og igen, indtil I har lært vandpumpen både udvendig og indvendig. Håndgrebet. Bruger I på den funktion, at I løfter den op og ned. På den måde, så pumper I vand ud igennem den her vandslange. Og herhen til, hvor det så sprøjter ud på ilden, som skal slukkes. Reservedunken bruger I i det tilfælde af, at vandpumpen er tom for vand. Så påfylder I herop i hullet. Og Petersen! Så de i mine timer! De gjorde det ikke, vel? De gjorde det ikke, nej. Det tror jeg nemlig ikke. Jeg bliver frustreret! Vandpumpen er ikke bare en ting, de tager med ud i feltet. Det er jeres bedste ven. Det er den, der hjælper jer. Den, der redder jeres røv, når det rigtig brænder på. Hvor fanden bliver jeg? Jeg har fandme noget at drikke 5 kanders kaffe hjemme ved tante Gerda. Stop! Hvorfor helvede stiger jeg vognen? Har jeg måske sagt, at I skal stige vognen? Har jeg det? Jeg bryder mig ikke om det! Kællinger! Møgdyr! Afskum! Det er det, hvor jeg er! Har I meldt jer til den her uddannelse? For sjov! Nej, vel! Så kom ned ad vognen! Og giv mig 5! Giv mig 5! På min kommando! Hvorfor helvede starter I? Er I totalt impotente betonlæpper? Ah! 1! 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 2! 2! 2! 2! 3! 4! 4,5! Kan I ikke mere? Slapsvandse kællinger og små pattebånd, der sidder hjemme og leger med os lille fucking tissebasse! Slug sand, din lille skiderik! Slug! Slug! Ja, grillbil! Ja, ja, det er godt det der, drenge. Op igen! Det er sådan, jeg vil have det! Tag brandstykkerne! Fyld i jævn tempo efter mig! Fjenden er helt om fjernet! Nu! Biler! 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 Hvor blev jeg? Hold op med at komme op i skoene, mand! Så! Fjende nummer 1! Ildebranden er lige derovre! Her er en hubba-bubba vandfald! Flod! Du er bro! Du bliver bro! Lav en bro! Hvordan ser en bro ud? Ja, sådan ser en bro ud! Over broen! I kan ikke komme over vandet, nemlig så I skal over broen! Kom over broen! Har I måske lige glemt jeres yndlingsfølgesvend, kammerat, Pumpe! Vandpumpen! For jeg får den med over nu! Hvad fanden tænker I på? Lad være med at sprøjte på mig! Så! Nej! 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 Hvad er der gang i? Og prøv på at slå den ihjel! Få den med over nu! Få den med over! Stå ikke der og grin, det er overhovedet ikke sjovt! Det er fandme noget, der bringer tårer i ens øjne at se, at man ikke kan finde ud af at tage en vandpumpe med over! Gør så, kom op på dine 4 fødder! Og så sluk ildebranden! Sluk den nu! Sluk den! Kom ikke for tæt på, ellers så brænder du dig jo! Ja, sådan! Dø! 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 Dø!
Og nu videre til endnu en af de unge danske mænd, der har gjort sig fortjent til at gå hylden her i dag. Det er med stolthed i stemmen, at jeg vil kalde den næste brandmajor-aspirant op til podiet for at overrække ham beviset på, at han nu endelig kan træde ind i brandmajorkorpset som ægte brandmajor. Og blive en af de få, der trodser ildens fare og ser frygten i øjnene. Jeg vil bede Sørensen om at rejse sig og komme her til mig. Godt smudderknægt. Velkommen i korpset. Her er dit diplom. Gør din familie ære, bliv brandmajor. En uddannelse med fremtid, gode jobmuligheder og god pension. Ingen håndsprøjtebatterier kom til skade under optagelserne til denne film. Det her er ikke bare en tingest. Det der er en vandpumpe. En vandpumpe! Du kommer i kraft, det med her! Er det med mig? Så kan du lære det! Så kan du lære det! Så kan du lære det! Men der skal mere til for at slå en brandmajor ud. Vilder! Ja, stop! Jeg er for koldt. Af med tøjet! Videre! Petersen! Tror du, jeg finder mig i det der? Tror du, det er for sjov? Hva? Tror du, det er for sjov? Ryger de ud af min team? Ja, og dig! Tror du, det er for sjov? Du ryger også ud nu! Du ryger ud! Du ryger ud! Du ryger ud! Du ryger ud! Åh nej! Åh nej! Nu er jeg så godt i gang, så går jeg sgu også selv ud. Så, drenge, rundt om hjørnet! Giv den gas! Giv den... Har jeg måske sagt stop? Hvor fanden stopper du lige her? Skulle du skamme dig? Stop! Hvad helvede laver du, mand? Tænk dog på din mad! Kammer brænder jord! Jesus.